overvejet meget til The Maze Runner, eller? Nej, de har en, altså et eller andet med at tage engelske titler og lave virkelig. Ja, præcis. Det er så irriterende. Eva, hvor på bilen! 12 sekunder senere. Også prøv at tænke på, at der er Hunger Games, det kom ud lige om det glæder år. mig. Det var også bare en tradition. Ja, Eva, seriøst, du piller ved alting. Vi må seriøst tage dine hænder fast på bordet. Er det ikke god idé? Så god. Ja, okay, så gør vi det. 12 sekunder senere. Igen. Det var sådan, at vores spisetur er sådan, der med, at vi tager hillermad og sådan. Ja, præcis. Og alle de popcorn, der er fanden. Jeg hjælper. Det er ikke så meget til, Lulu. Lige ind til fingeren. Det er danske biografer, eller hvem der så giver danske navne til de film. Det giver bare mening, fordi det er sådan hvorfor skal fuldstændig virkelig underligt. Hvorfor kan de ikke bare beholde den engelske titel? Altså. Yeah. Så Miss Foster. Altså, du piller op af alt, du burde være med i Freak Show. Ej, hej Eva. Var du ikke med i biografen på et tidspunkt? Vi sad faktisk lige og talte om en rigtig god film, der kommer snart. Jo, det vil jeg gerne. Godt. Er det gjort? Ja, hun hoppede totalt på den.